Hej alle sammen, velkommen til video i uge 2. Vi er gruppe 6, bestående af i dag Oliver og Mikkel, da Magnus desværre er syg. Vi har trukket spørgsmål 5 vedrørende orbiteltilnærmelse. Så hvad er orbiteltilnærmelse? Det er, at vi er interesseret i energierne for orbitalerne, men det kan være svært at tage højde for elektron-elektron-vekselvirkninger. Så derfor så laver vi nogle tilnærmelser for at få et kvalitativt billede over de her orbitalenergier, og det kan bruges i rigtig mange felter, blandt andet spektroskopi. Det jeg vil starte med, det er, at jeg vil skrive Hamilton-operatoren op for et atom med flere elektroner, hvor jeg inddrager det her vekselvirkningsled. Så det gør jeg så nu. Det skal lige siges, at jeg tager massen af elektronen. Det skulle egentlig have været en reduceret masse, men fordi at forskellen mellem elektron og neutrons masse er så stor, så tilnærmer sig bare massen af elektronen. Her er den så opskrevet, så vi har altså vores Hamilton-operatorled her med minus i anden. Så har vi så summen af Laplace-operatorerne for elektron i. Og her der har vi så kernens og elektronens forhold beskrevet med det her ladningsudtryk. Og så har vi til sidst adderet vekselvirkningsledet med elektron i og elektron j, så her så kan de selvfølgelig gøre det samme. Og det her det vil Oliver snakke lidt mere om, fordi det kan være rigtig svært at tilnærme sig det her. Så det der er problemet med den her Hamilton-operator, det er den her vektor specifik, fordi man ikke kan løse den, fordi man ikke kan dele den op i to led, som en sum. Så derfor laver vi så nogle antagelser, og den ene antagelse kunne være, vi lader som om det her ikke findes. De vekselvirker simpelthen ikke med hinanden. Og til det, og hvis man gør det, så kan man nemlig i stedet for bare kigge på hvert enkelt elektron, som værende en hydrogenlignende elektron. Så derfor kan man så skrive vores Hamilton-operator sådan her i stedet for, som værende en sum af Hamilton-operatorerne for hvert enkelt elektron i vores atom. Det her er ikke en særlig god antagelse, fordi det her led betyder faktisk ret meget, så man laver nogle bedre antagelser. Men det kommer Mikkel tilbage til at fortælle lige om lidt. Men inden det vil jeg lige nævne, at man også kan gøre det samme, som man gør her med energien, og faktisk bare i stedet for at skrive som igen værende en sum. Så på den her måde er den her antagelse meget nem at regne med, men dog ikke en særlig god antagelse, da den ikke er særlig præcis, fordi man nærmest bare ignorerer et helt led, hvilket jo ikke er særlig godt. Nu er vi så kommet til det, vi kalder transfer-Fock-tilnærmelsen, eller density functional theory. Og det tager altså udgangspunkt i det her led, vekselvirkningsled, som afhænger af 2 elektroner. Det vil vi skrive som et led, der kun afhænger af 1 elektron. Så det skriver vi som en sum af den gennemsnitlige, altså så det her sum, det beskriver altså den gennemsnitlige vekselvirkning, som bare 1 elektron har. Det leder os til, at vi kan omskrive vores Hamilton-operator, som Oliver også beskrev før, som en sum af de her operatorer, som altså hedder Fock-operatorerne. Den her Fock-operator er altså lige med. Så nu afhænger vores Hamilton-operator altså kun af det her enkelte elektron. Og når vi har den her enkelte elektron, så kan vi altså også beskrive vores bølgefunktion som på en simplere måde, som er altså en sum af produkt af, at vi kan bruge vores Fock-operator på vores bølgefunktioner, og altså få egenværdier ud. Det gør jeg her, så får jeg altså det her, skal vi prøve der, fordi det er answer Fock. Og de her epsilon, det er altså det, vi kalder orbitalenergierne. Så nu kan vi altså beskrive hele vores atoms orbitalenergi ikke som en sum af de her egenværdier. Og det giver os altså, ligesom jeg sagde i starten, et kvalitativt billede på elektronstrukturerne. Det er ikke eksakt, men det giver os en god forestilling om, hvordan det er. Så det vi altså har gjort, det er, at vi har approximeret vekselvirkninger for mellem elektronerne ved at tage gennemsnitlig vekselvirkning for bare 1 elektron, som gør, at vi kan omskrive alt det her og få en tilnærmelse, der ikke kræver lige så meget beregning og beskrive vores energier, sådan her, orbitale energier.